God aften og velkommen til TV2-vejret på en dag, der blev ganske solrig, og hvor vi næsten nåede de magiske 25 grader på en sommerdag. Lige 24,9 grader blev det til. Og som sagt, så skulle man jo nok også lige finde et lille sted i dag, hvis man skulle nyde solen, for det var altså også noget blæsende. Sådan her så det ud klokken 5. Der var lige nogle små totter. Det er de her cumulusskyer, som drev hen i den her friske vind. Men der var altså også lidt skyer her i formiddagstimerne i den nordlige del af landet. Men efterhånden, som man kom ud på dagen, så forsvandt de altså også. Der vil heller ikke være mange skyer i nat. Mest en klar nat, så man kunne se månen, der står op lige omkring midnat. Men ellers så falder temperaturerne, og vi kommer ned på de her 12-15 grader. Og vinden den vil også aftage. Så egentlig en ganske behagelig nat, undtagen at temperaturen måske kan blive noget lavere her i den centrale del af Jylland. Men så har vi noget i vente, og det bliver en våd fornøjelse. For det lille lavtryk og dets fronter her, det skal ind og passere landet, og det bliver med betydelige nedbørsmængder. Vi forventer, at der sagtens lokalt kan falde en 50-60 mm. Men inden da, så er der altså noget varm luft, der skal op til landet, så vi starter dagen lummert, varmt med temperaturer, der lokalt måske kan nå de her 6-27 grader. Ellers ganske pænt gode muligheder for sol og egentlig også rolige vindforhold. Men efterhånden, som vi så kommer ud på eftermiddagen, så begynder det så at presse sig på, og det kommer altså her fra sydvest. Det er med torden, og det er det, der ligesom kommer ind til landet, når vi når de sene eftermiddagstimer. Det er i hvert fald sådan, som denne her prognose siger. De er lidt uenige i prognoserne om, hvornår det her rammer, men det skal nok blive med meget store nedbørsmængder, men lige præcis, hvordan det kommer til at se ud. Men her er det her bud, som denne her prognose siger. Det er altså her om eftermiddagen. Når vi så kommer ud på aftentimerne, så er det stort set hele Jylland, der har fået noget regn. Det er i bygeform, så derfor så skal vi regne med, at der er meget store lokale forskelle, hvor der kommer rigtig meget regn, og hvor der ikke kommer så meget regn. Vinden vil friske op, der kan komme nogle kraftige vindstød op til kulingstyrke, og tordencellerne, det er også lokale celler, så det er også meget lokalt, hvor torden kan komme. Når vi så kommer længere ud på natten, jamen, så er det stort set hele landet, der er dækket. Undtagelsen er Bornholm. Det er stadigvæk meget blæsende, vinden vil tiltage, og hvis vi lige kigger på, hvordan det så kommer til at se ud med nedbørsmængderne, så fordeler det sig egentlig ganske pænt. Hvis vi lige også ser på regnvejret, jamen, så vil det altså, når vi når ud på aftentimerne, efterhånden stille af her i den sydvestlige del af landet. Men det er egentlig kun en stakket frist, for når vi så kommer ud på lørdagen, så er der et nyt system, der kommer sydfra. Men hvis vi kigger på nedbørsmængderne fra fredag og så frem til lørdag morgen, så her i det orange felt, der regner vi med, at der, hvor der kommer mest, kan komme sådan 20-25 mm. Men man skal altså ikke rykke særlig meget ved det, så bare en 30 km eller et, så vil det være meget færre millimeters nedbør, der kommer, end der, hvor der kommer allermest. En 30-35 mm herinde i den centrale del af landet, og ser vi på den sydlige del af landet, jamen, så kan vi komme helt op på en 45-55 mm. Tager vi så også lige lørdagen med, hvor det her system så kommer op sydfra, jamen, så kan vi lægge fine 20 mm til, i hvert fald inde i den centrale del af landet, og så er vi også heroppe på nogle af 50 mm. I den sydlige del af landet får vi 10 mm mere, og når vi så kommer frem mod Bornholm også, jamen så slipper I altså heller ikke. Også en god 15-20 mm kommer til jer i løbet af lørdagen. Men som sagt, der skal altså ikke særlig meget til, før det her rykker sig, så det er bare med at følge med i vores vejrudsigter, både på News og her på TV2, og gå ind på vores hjemmeside Vejret TV2 og tjekke, hvordan det ser ud med det her system. Så masser af regn her fredag og lørdag, og når vi så tager hul på søndagen og den nye uge, så er det med ustadigt sommervejr, blæsende og temperaturer, der kun i dagtimerne ligger omkring de 20 grader.